jo en kæmpe dag i dag i forhold til også i morgen, ikke mindst med flagdagen, men det, at I kommer her nu her i den her anledning, det er vi jo super glade for i Velkommen Hjem. Vi er jo glade for soldaterne og pårørende, der er her. Vi er glade for forsvarets ledelse. Så vi sætter stor pris på den her aften, for det er her, vi kan bringe alle sammen, og det er den største middag, vi nogensinde har haft, og hvor næste år vi ender så. I skal have tusind tak for jeres meget, meget store indsats. For kampen for frihed og demokrati er vigtigere end nogensinde. Hvis I kigger ud af vinduerne her, så kan det være på et tidspunkt, at I kan spotte en fugl på himlen. I Ukraine, hvis de kigger ud af vinduerne nu, så er de ved at gøre sig klar til endnu en aften, hvor himlen vil være fyldt af Putins droner, hans missiler og alle hans rædsler. Men jeg stopper så alligevel ikke her, for jeg kan ikke lade med at lave det pointe, når man nu har privilegiet af i forsvarets tropper. Det betyder jo også, at det vi kan i det civile Velkommen Hjem har en rækkevidde og en stykke, så vi skal overveje at sætte det lidt i bakgear. Kunne jo være, at der sad nogen i vores organisationer, som havde en fortid i forsvaret. I dag, der skal I vide, at alle os, der er her, og alle mulige andre også, siger til jer, vi ser jer, vi anerkender jer, og vi takker jer. Så skål for vores soldater, og tak for jeres indsats.